Velkommen til alle sammen. Vi skal prøve noget nyt på springet her. Fire måneder siden, der fik jeg lov til at få nogle penge til noget anlæg, som vi har købt nogle instrumenter for, og noget optagegrej. Og så startede jeg ellers med at rive den ene ind efter den anden. Der har været indtil videre 9 børn inde hos mig og lave et nummer, som vi udgiver på en CD. Jeg tror, det bliver sidst i januar, så den får I en forsinket udgave derhjemme. Det har været en fantastisk proces at møde alle de her børn i noget, som de gerne vil, og prøve at give dem så store rammer som overhovedet muligt til at lave det, som de alle sammen kan rigtig, rigtig godt. De er pisse dygtige på at sige derinde på sig. Så skete der det her for en lille måneds tid siden, så fandt vi ud af, at vi ville lave et band også, der kunne spille et par numre for jer her i dag. Så det, I skal opleve nu, det er først et band, der spiller 2 numre, det vil Mitte fortælle lidt mere om. Og så er det altså 3 solister bagefter, der spiller til et backtrack. Det vil sige, at de spiller til noget musik, som er lavet på forhånd. Jeg håber, I vil tage rigtig godt imod dem. Det har været en meget, meget stor oplevelse for mig. Eller hvad det er. Jeg tror også, det vil blive det for jer. Så giv dem alle sammen en stor hånd. Last Christmas,
Let it be med The Beatles. Jeg har holdt en fucking sang ud. Han startede for 3 dage siden, og har haft 3 dage, og har aldrig spillet keyboard før. Stor hånd. Kæmpe indsats. På trommer har vi Mikkel. Og Mikkel, han er en erfaren musiker i forhold til Albert. Han har været musiker i 4 dage. På sang, der har vi Mille. Dejlig Mille. Så vi skal høre mere til det, godt ikke? Og har jeg glemt nogen, så har jeg glemt David for pokker. David er praktikant, der har været. Han har hjulpet helt vildt til her med at få det her op at køre. Og er kommet helt frivilligt i dag, uden at få kronen for det. Så en stor hånd til David. Tusind tak, David. Ja. Yes. Vi er klar til de 3 næste...